Ja, jeg er fuld gang i den her terningopgave. Og der er jeg så valgt at printe helt ud i indfyld. Og det er så givet nogle udfordringer i den øverste halvdel af terningen, eller alle de sider, der går indad. Altså alle dem, der går ud af. Altså der har vi support på, ligesom vi kender hernede i dagligdagen. Noget af det er ligesom for at få printet de her bogstaver. Og noget andet, det er simpelthen for at holde på konstruktionen. Og så har vi alle de sider, der går indad, der har jeg så noget support indvendigt. Jeg skal lige skimpe det derovre. Men det vil jeg lige prøve at gennemgå ind i Cura, hvordan jeg har løst det problem. Det første vi skal her, vi skal lige have tilføjet det her, der hedder Custom Support her. Det giver nogle valgmuligheder herovre. Så har jeg været inde her og fnifle lidt med at sætte mit printareal op til større end det printeren sådan set kan print. Og det er fordi, at når det er, vi vipper den her op på højkant, sådan der, vi kan se her 2,22 og 2,23 et eller andet, og jeg har 2,25 til 2,30 i byggeareal. Men det Cura den gør, den tager det her maksmål, og det er målet herude, og så går den ind og så siger at brim, den skal ligges til på det maksimale mål. Men det er jo kun hernede i bunden, jeg lægger brim til jo, på det første lag. Og når du så kører med brim, så vil den køre det udenover, så derfor der snyder jeg lidt, hvad det angår. Det resulterer så i, at når jeg vil print fra Octoprint, så går den ind og så siger, jamen, at jeg prøver på at printe på større areal, end det, som hvad hedder det, printeren har, og det giver den sådan en advarsel om. Det siger jeg så bare OK til, fordi jeg ved jo, at, og det kan jeg se her, at min terning, den er jo mindre end det, som hvad hedder det, det byggeareal, jeg har. Det, der så går galt her, prøv lige at slice den en gang. Det er jo så sådan et område, som det vi har her. Og det kan man se her, når man kører den op. Der kom det. Og der kan man se, det område her, det gør så, at den prøver at printe et sted, hvor der ikke er noget, og det vil sige, at så vil vi så få et hul i printet der, indtil vi kommer herind. Så der har jeg så været inde og lægge det her custom support til. Vi prøver lige at hoppe baglæns. Sådan der. Og den måde, jeg har gjort det på, det er så, at jeg markerer først, hvad hedder det, terningen her. Så bruger jeg den her custom support. Fortæller, hvor det er, jeg gerne vil have den. Det er der. Og så hvad hedder det, går jeg lige ind og laver den stor nok. Jeg skriver så 25 gange 25 her. Så vil den lave almindelig support her, og det bliver kun printet udvendigt og ikke indvendigt. Så markerer vi den igen. Går lige her, hvor du har de fire, hvad hedder det, symboler her. Og der vælger vi så den her, der hedder Modify Settings for Overlays. Så kan man ligesom se, at den ligesom bliver lidt gennemsigtig. Så vi kan se det. Så vælger vi den igen. Select settings. Og så skal vi ind i wall line counts. Det har vi der. Og så skriver vi 20. Og når vi så slicer den her. Se, der er ikke noget udvendigt her. Men så indvendigt. Der kommer der sådan en stor fin klods op her, som vi kan printe op imod. Den printer jo så stadigvæk, hvad hedder det, ud ingenting her. Men i og med, at firkant, eller terningen her, den kommer op og står på højkant, så er den her lige pludselig 45 grader, og det er nok lige voldsomt nok det her, så langt den går ind her. Så det kan godt være, at vi lige skulle prøve at trække den lidt længere ud af.
gør vi sådan der. Se, det var meget bedre det der. Se, der har vi sådan en lille fin lag her. Og det hjørne, der vil blive printet først her, hvor det er, det går galt, det er lige her. Og der er lige pludselig noget, vi kan lægge ind over. Og når vi så vipper den her op, så får vi en vinkel på her. Og det kan godt være, at det giver lidt spaghetti lige her i starten, så man skal lige sørge for, at man starter et godt stykke tid, eller et godt antal linjer før man skal bruge det. Hvis det er, at det for eksempel er, man vil printe den her helt hul her, og de her bogstaver for eksempel går alt for langt ind, og det er det, man gerne vil opnå, så kan man gøre det, at man vender den her, så drejer man den op i 45 grader, sådan der. Og så slicer vi igen her. Der fik vi trykket for meget der. Og der kan man så meget bedre se, og det er faktisk det, der så sker, når det er, at se, så starter den med at lave en enkelt linje der, og så næste lag, den bliver der lige pludselig den linje, der kan så bygge videre på, og det er jo ligesom en ganske mindre overhæng, og 45 grader, det er jo ikke nogen problem at printe op. Og så er der lige pludselig noget, den kan lægge ud på der. Og så ind igen. Det er så lavet. Alle de steder, hvor det er nødvendigt. Og der prøver vi lige at lukke lige det vindue her. Og så åbner lige op, hvordan min den ser ud sådan midtvejs. Ja. Her. Det var så den færdige. Det er sådan, jeg har valgt at slice den. Og det her. Der har vi det område her. Med 3D. Vi har Y'et her. Vi har sættet her, og det er de områder, hvor jeg har ved at lægge de her supports ind. Og det kan vi jo så se her, når vi går i preview her. Der ligger op noget her inde bagfra, og I kan jo se her, det er sådan set det punkt der, vi skal supportere. Men der starter allerede helt hernede, det vil sige, at jeg har masser af linjeskift, eller linjelag, hvor der er, vi kan lave spaghetti. Og det ligger jo bare ind i, så det går jeg med i vægten jo. Og jeg kan også se her, hvordan alt det røde her, det er jo det der, jeg har lagt ind der. Det er jo nu, at vi skal have vægten til at passe. Og jeg kan jo ikke lave terningen større, fordi at, det er min printer simpelthen for lille til. Og jeg vil se, vi er på 177, slår 179 gram. Det er jo alt for lidt. Så det jeg så har gjort, det er så, at jeg har været inde og regulere her på linjebredden. Og så skruer du simpelthen bare op ind til, og der kan du vælge at skrue den generelt op her, hvor det er alle linjer, du printer bredere. Eller hvis det er, du ikke kan få til at passe 100%, du for eksempel render på 102, og du så laver den en mindre, at det er så for lidt. Altså at et 0,01, det ikke er nok opløsning her, så kan man jo vælge at gå ind og så kun at tage den ydre her, eller den indre, fordi det er jo de forskellige her, og så på den måde, så får man det til at passe med de der 200 gram, som den skal passe. Det næste skridt her, der skal vi så have lavet det her support op, det udvendige, og det vil jeg så lige prøve at vise, hvordan jeg har valgt at gøre det også. Så vi lukker lige det billede her, og så åbner vi lige op for det andet igen. Ja, her har vi så også firkant. Og der er nogle områder her. Der er sådan et område som her, der skal vi have noget support på. Den måde vi gør det på, vi markerer lige, firkanten her. Går over og vælger custom support. Trykker det område, vi gerne vil have den, så lige tryk ved siden af, så vi fjerner den markering. Så markerer den lille firkant igen. Den er så 5x5 mm, det er alt for lidt. Vi siger 25 her, bare lige for at tage et tal. Og så har vi den der, og så kan vi så gøre det, at vi regulerer den rundt. Vi kan flytte den opad og ind af til siden og sådan noget. Men der skal man så lige selv få det til at passe. Og der skal man være ops på, alt det der stikker ind i, det bliver ikke printet, det er kun det der er udvendigt, der bliver printet. Og vi kan jo lige prøve at slice den her og se, hvordan det bliver.
Og det kom til at se sådan ud. Og hvis vi kigger indvendigt, så kan vi se, jamen, der er ikke noget. Det er kun den udvendige del her. Det er den ene type support, jeg har brugt. Så har jeg brugt dem, vi har hernede af, til at støtte den. Dem her, de er jo ikke inde at røre ved. Der er jo lige den der lille bitte afstand imellem. Og der vil jeg godt være helt sikker på, at den er inde at røre her. Så der, det her er grevet lidt anderledes af den. Så vi markerer lige igen her. Vælger custom support. Placerer en. Trykker udenfor for at få markeringen væk. Og så trykker vi kun på den. Og den vil jeg så gerne have 10 gange 10 gange 10 mm. Så skal vi lige have den flyttet ned på plads hernede for neden. Undskyld. Og så går vi ind og markerer her, og så tager vi lige den her Modify Settings for Overlays. Hvor det er den her gennemsigtige, vi havde før. Det er fordi, hvis der du har support, altså almindelig support, eller du bruger den anden her, Normal Mode, hvor den bare printer det som normalt. Hvis du så får den til at komme for tæt på her, så løfter du hele terningen. Men når du har den her Modified Settings for Overlays, så, hvad hedder det, så gør den det ikke. Så markerer vi lige den. Den skal vi så have herover i. Nu prøver vi lige at flytte den lige ud her. Vi gør det lige lidt hurtigt her. Sådan. Og der kan man ligesom godt fornemme her, at der har vi en flade, der er den vej, og der har vi en flade, der er den vej her. Så der går jeg lige ind og drejer den lidt her. Det er cirka der. Og så er det egentlig bare at få flyttet den på plads. Og der har jeg ligesom fundet ud af det nemt, hvis man ser den fra siden her. Der kan man ligesom fornemme, at den går ind og rører. Kan det ikke se sådan ud? Åh, ikke helt. Sådan der. Og jeg plejer bare at, hvad skal man sige, køre godt ind, så jeg er sikker på, at den er inde. Ja, det er måske, jeg ved ikke, om I kan se det. Her på hvad hedder det? Men der, altså man kan se ligesom, at den her blå linje, der er markeret, at den går ind og, hvad hedder det, blev brudt. Og så vælger jeg den her igen, og så går vi så over og laver den om til normal mode. Så bliver den printet ligesom alt det andet. Så prøver vi at slice en gang. Så er den blevet slicet her, og så kan vi så lige prøve at kigge i preview her. Og så bladrer vi lige derned af. Det der så er tricket her. Prøv lige at zoome ind her. Så markerer vi lige herover i højre side, den her slider op og ned, og så med piltasterne, så kan jeg simpelthen køre op. Og der kan man ligesom fornemme, der, lige der, der får den ved, men jeg ved ikke, om I kan se det. Den har kun ved der. Den har ikke ved der. Og der, altså, jeg har en eller anden teori om, og det ved jeg jo så ikke, og hvordan det kommer til at hækse ind, at der sker ikke noget ved at lige køre det stykke op. Det kan jeg godt få stille og roligt lirket fra hinanden, men den må ikke blive højere end det her. Fordi, så kan man se, så kommer den jo helt derind over. Så der har jeg et magisk tal herovre, der hedder 44. Og så tager jeg min 44 her. Det er jo de linjelag, jeg har. Og så tager jeg linjehøjden, jeg har, og det er, eller lagerhøjden. Det er 0,2. Og gange de to tal, så får jeg et tal, der hedder 8,8. Og det vil sige, at den her, den skal kun være 8,8 mm høj. Så går vi lige over den anden her, så markerer den her igen, og så skal vi lige huske at have lavet den om til Modified Setting for Overlays, inden vi begynder på noget som helst. Så er den lavet om her, så går vi op i her, hvor vi kan bestemme højden, og så skal vi så huske, at den her uniform skalering, den skal vi have afmonteret, så når de to andre her, de fortsætter med at have den samme størrelse. Så skriver vi 8,8 her. Sådan, så er den 8,8 mm høj, men så skal man lige huske, at man skal herop, fordi at den trækker. Det man trækker fra, der tager den halvdelen i den ene ende og halvdelen i den anden ende. Så lige nu, der rører den ikke bedtet. Så den skal bare være 0 igen. Og så skal vi lige tjekke, at den stadigvæk er 8,8 her. Ja, det er den. Så går vi herned, og så ser vi skaler, eller normal mode. Sådan. Så når vi slicer den her, så kommer det til at se sådan her ud. Når vi så tager preview, zoomer helt ind her, så kan vi se her med 44 i højden, og måden man kan se, hvornår den stopper, det er, at toplagene her, de er jo de blev printet, hvad hedder det, zigzag,
Vi kan lige prøve at køre nedad. Så kan vi se her, der sker ikke noget med hvis I kigger på den der support firkant, vi har lavet, der sker ikke noget med toplaget der, men så kommer ned under, så kan man se, at den skifter retning. Når den stopper med at skifte retning, så er det fint, at den ikke bliver printet mere. Det vil sige, at den har ved med sådan lige et hjørne der, og så har den ved hele vejen over der. Og det er det. Og så er det egentlig bare at gå i gang med at få lavet det antal med den afstand og den højde, man nu synes, det skal være. Og jeg prøver lige at lukke ned her, og så kan vi se, hvad hedder det, hvordan den endelige ser ud af min forslag. Ja, det er så sådan, den ser ud, den jeg har fået lavet. Der har vi alt det her indvendige support, jeg har fået lavet her. Der har vi noget udvendigt support her med striverne her. Der har vi de faste her, der har ved, så jeg er helt sikker på, at jeg har en ordentlig vedhæftning, så terningen ikke vipper. Den har jo kun ved herinde, og det vil sige, når vi printer helt herude, så er der jo et forholdsvis meget pres på, og det er jo så det, de her tre støtteben, om det er for meget eller for lidt, det ved jeg ikke. Altså indtil videre, jeg er heroppe med printet nu, og det ser ud som om, at det lykkes. Det er sådan, jeg har valgt at løse opgaven. Jeg har så efterfølgende fundet ud af, at der er faktisk en anden metode også. Og den vil jeg lige prøve at løse, eller vise jer. Ja, der har vi så tærningen her. Det er jo den størrelse, som jeg printer den i, hvor der er, den står på højkant. Problemet det var jo, at hvis jeg slicer den her, så er vi over de her 200 gram, selvom jeg ikke har noget indfil overhovedet. Og det er jo så, vi kan prøve at se her, hvad vi kan ændre på. Vi kan jo ændre den her linjebredde til den, der er normal standard. Jeg har jo 8 toplag, fordi jeg har det lille hul, jeg skal fylde i toppen der. Jeg vil godt være sikker på, efter så langt et print, at den lukker ordentligt. Vi kan sige, at vi har 4 lag der. Og så kan vi så prøve at se, hvad vi så kommer ned på her. Se, så vejer den så 163 gram. Så den kan jeg sådan set godt lave større. Men som I kan se her, vi har et problem. Vi har ikke noget indfil. Det vil sige, vi har ikke noget lag til hvad hedder det, toppen her. Og det er jo den størrelse, jeg printer den i. Nu kan vi så lige prøve at knælde noget indfil i. Vi kan bare sige, at vi prøver bare med 2% her. Og se, hvad der sker. 223%. Eller 223 gram. Det vil sige, det er jo alt for meget. Den vejer. Vi kan prøve at sætte den ned til 1 her. Men så har vi nogle kæmpe store huller her. Jeg er ikke sikker på, det kan så være for eksempel noget andet indfyld her. Den vi kunne gøre et eller andet. Men det er jo kæmpe, stadigvæk kæmpe store hul her, vi har. Så det ideelle, det var jo, hvis man kunne nøjes med at lave noget support heroppe i toppen. Eller indfylde i toppen her. Og det var derfor, jeg valgte. Det havde jeg ikke kunne finde ud af. Og derfor, der valgte jeg at lave den anden, hvor jeg kan printe på den anden led. Men jeg har faktisk fundet ud af, at der er en metode til det her. Den er lidt kringelkrangel, men det kan lade sig gøre. Vi markerer vores lille objekt her. Koster support ind igen. Og vi siger bare, at den skal være 180 gange 180, og så skal den være 15 mm høj. Så skal vi lige have placeret i midten her, og så skal vi op og have den op omkring toppen af, skal vi sige det der, så markerer vi den igen. Det laver vi så om til det her print settings for, eller modify settings for overlays. Så skal vi ind og have fat i line count, wall line count. Vi skal ind og have fat i top layer. Vi skal ind og have fat i bottom layer. Og så skal vi ind og have fat i infill density. Vi skal ind og have fat i infill pattern. Sådan, hov. Så er den så blevet lavet om til normal. Det skal vi så lige markere den her, og så over i modify session. Det gør den altså nogle gange. Jeg har ikke helt lurt, hvornår det er, at jeg gør forkert, når den gør det. Men det skal vi jo ops på.
Markerer den igen her. Wall count light. Eller wall line count 0. Top layer 0. Bottom layer 0. Infill density. Jamen vi kan sige, at vi skal have 4%. Og så den her triangle angle. Så prøver vi at slice den. Så er vi nede på 177 gram, og vi kan så prøve at se, hvad der sker, når vi previewer her. Og der kan vi se, der får den så printet infill op heroppe, og der er selvfølgelig de første par lag her. Der vil jo være noget, det begynder at hænge, og dit og datten, det er så et spørgsmål, hvor langt man kan bridge derovre. Og hvor mange lag man skal have op her, før at, at man har et fornuftigt lag at lægge ens toplag på her. Og hvad det magiske tal er der, det ved jeg ikke, for jeg har ikke prøvet det. Men jeg ved, det kan lade sig gøre. Og I er velkommen til at lege med det. Det var, hvad jeg havde omkring den her terning her, og jeg vil sige stort tak til Thomas for at stille den her opgave. Jeg har eddermame lært meget om Cure og slice opsætning. Så det har simpelthen været en fest hele vejen igennem.